Så er jeg kommet til min sidste udfordring, efter jeg spiste min habanero. Så har jeg haft fødselsdag, og i går fik jeg en fødselsdagsgave, og der fik jeg en Butanaga Julukia, som ser sådan ud. Og den skulle ligge mellem 1 million til 1,5 million scoville. Og den habanero, jeg spiste før, den lå på 100.000 til 300.000 scoville. Så det vil sige, at den her den er simpelthen 3 gange så stærk som den habanero, jeg har spist. Så jeg har egentlig lavet en video til dig til det, for også lige at vise, at det bliver min sidste prøve. Det er simpelthen også en ghost chili, og du kan lige prøve at se, hvordan det ser ud. Så den er for dig til det, og Jette, tak for gaven, og jeg håber, I vil nyde af min video. Ja. Den er ret stærk. Jeg forstår godt, hvorfor. Jeg kan slet ikke engang snakke. Ja. Det er simpelthen sådan en Butanaga. I kan allerede høre på min stemme nu, at det er ikke Jeg kan snart ikke engang snakke. Og det er virkelig det her. Så nu begynder min feber at stige hele hovedet. Den er godt nok lidt vildere end habanero, det vil jeg godt indrømme. Jeg kan bare mærke, hvordan det bare brænder hernede i mit svælg. Det er nok det, der gør, at jeg har lidt svært ved at snakke. Jeg kan mærke, lige nu kan jeg mærke, at tårerne de begynder at komme stille og roligt. Det er ligesom det er 1000 nåle, der bare prikker mig ned i halsen og på tungen. Nej, Glenn. Det er ikke en solsøjet tomat. Den er også rigtig god i øren, den her. Jeg er sikkert lidt rød i hovedet nu. Lige så gas endnu. Det kunne jeg egentlig godt klare. Det her, det er simpelthen en chili af høj kaliber. Det er simpelthen, det skulle være verdens stærkeste chili. Ej, det er stærk, mand. Fy for satan. Jeg kan give mig helt tår i øjnene også. Jeg sidder helt og tuder over den.
Det var simpelthen udsigten. Nej, den er stærk, mand. Fy for satan. Ja, men jeg tror bare, jeg vil sidde og nyde smerten lidt. Ubeskrivelig smerte, der er nede i min hals. I min tunge, når jeg trækker vejret, så har jeg lidt svært ved det. Det stikker simpelthen over det hele. I mine ører, det prikker helt ud i mine ører. Meget værre end Haboneoen. Jeg har set folk på YouTube, der har spist den her, de har simpelthen fået næseblod. Og det håber jeg så ikke, jeg får dem. Jeg kan allerede sige nu, at den er rigtig stærk. Den er helt exceptionelt stærk. Så det bliver også min sidste chili, det er helt sikkert. Så, men jeg vil sige tak for chilien til jer, Jette. Det var godt nok en super gave, jeg havde købt til. Det var en fed idé. Ja, jeg tror ikke så meget andet. Jeg tror, jeg vil gå ind og lægge mig lidt i sofaen. Slappe lidt af. Men tak fordi I så videoen. Og jeg vil smutte ind og slappe af. Hej.